Jeg håber, at politikerne vil høre, hvad de unge de siger, og at de laver noget politik, hvor det gavner unge mennesker. Jeg synes, det er vigtigt, at politikerne snakker om offentlig transport og skole. Politikerne må godt sørge for, at de unge godt kan være nede i byen, når de er under 18. Jeg synes, at skole og offentlig transport er meget vigtigt. Politikerne må godt sørge for, at der er bedre lokaler for ungerne i midtbyen, og at der er bedre skolemad i folkeskolerne. Velkommen til Danmarks største valgmøde for unge. Hej, mit navn er Dunia. Og jeg hedder Magnus. Vi er med i Fælleslivrådet Kolding, og vi arrangerer Danmarks største valgmøde for unge. Til valgmødet kommer der 10 politikere, som skal debattere nogle mærkesager, som de unge har lavet en video omkring. Og så til sidst så skal man sms-afstemme om, hvem der har klaret det bedst. Jeg håber på, at publikum får et følelse af, at hvordan det er at stemme til et valg, og at de kan blive klogere på, hvad politik og demokrati egentlig er. I salen sidder der alle 9. klasser i hele Kolding Kommune og et par 8. klasser. Og det vil sige, at der er 1100 unge mennesker, og det gør det til Danmarks største valgmøde for unge. Det er mega spændende at være med til at arrangere, fordi der er så mange roller til at få det hele til at fungere. Så er der også meget ansvar, så jeg lærer at holde en kæmpe stort arrangement. Erasmus Plus har hjulpet os rigtig meget økonomisk. Så takket være dem, så har vi faktisk haft mulighed for at holde sådan en her kæmpe stort arrangement for de unge. Så er det altså vælgerne, der skal afgive deres stemme, og det er faktisk det, vi er nået til nu. Det har været sjovt at opleve, hvordan politikerne diskuterer, og hvordan det sådan foregår. Det var sjovt at være til vælgermøde, og politikerne sagde nogle gode ting. Jeg synes, at det kunne være sådan en god start til at begynde at se lidt mere på nyhederne og hvad der foregår rundt i verden. Jeg synes, det var meget hyggeligt at være til vælgermøde. Jeg glæder mig til at stemme om 3-4 år.